Alhamdulillah, as-salatu was-salam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, og velkommen til den 4. Ramadan. I dag vil vi opklare, hvorvidt Koran er et endegyldigt budskab nedsendt fra den almægtige skaber. Koran, som jeg har i hånden her, er en arabisk bog, som består af ca. 600 sider. Den har 114 kapitler, som kan opdeles i 30 dele, hvilket vi kalder juz. I bogen her er der 6.666 vers, og de her vers kan opdeles i ca. 10 kategorier, hvori der blandt andet er tale omkring nogle advarsler, der er nogle løfter, der er påbud, forbud, så er der nogle historier, og så er der nogle påmindelser. Men den her bog i sin fysiske form er jo ikke nedsendt af skaberen. Det, som der er tale om her, er indholdet i bogen. For knap 1500 år siden, der var der en mand ved navn Muhammad a.s., som påstod, at han havde et budskab nedsendt fra skaberen. I en alder af 40 år begyndte profeten a.s. at formidle det her budskab, som varede i ca. 23 år. Budskabet blev formidlet fragmenteret. Det vil sige, de vers, som der blev formidlet til folk, blev formidlet uafhængigt af hinanden. For at vi bedre kan forstå det her, så kan vi passende bruge et eksempel. Forestil dig nu, at du i en alder af 40 år skal til at skrive en bog. Og bogen skal bestå af over 70.000 ord. I den skal der være fortællinger og historier. Der skal være nogle klare retningslinjer omkring forholdet til andre mennesker, forholdet til dig selv og forholdet til din skaber. Det vil sige, at der skal være nogle regelsæt, som kan adressere menneskets affære i alle livs aspekter. Du har 23 år til at skrive den her bog. Derudover så skal bogen kunne reciteres i samme ordlyd fra start til slut. Du skal åbne bogen, og så skal der skrives i midten af bogen, for efter at du så bladrer nogle sider, og så skriver lidt mere, og sådan bliver du ved i 23 år. Du er analfabet, så du kan ikke selv skrive, og derfor så må du jo sige, hvad der skal stå i bogen, således at andre de kan skrive det ned. Og når først er det skrevet ned, så kan du ikke rette i det, der er blevet skrevet. Vil det her være fysisk muligt for dig? Selvfølgelig vil det ikke det. Vi som mennesker er nogle levende væsener, som er påvirket af vores omgivelser, og derfor vil vi også ændre os i løbet af 23 år. Udover at vores ordforråd det selvfølgelig vil ændre sig med tiden, så vil vi også følelsesmæssigt være præget af de omstændigheder, som vi nu engang lever i. Og derfor vil det manifestere sig i den her bog. En anden ting er også, at menneskets præstationsevner altid kan forbedres. Og derfor vil det, man starter med at skrive, ikke være lige så godt som det, man ender med at skrive. Okay, det her det er jo så påstanden, som ikke er absolut. Man kan vælge at tro på det, eller man kan lade være. Så hvordan kan vi så bevise, at den her bog er et absolut budskab nedsendt fra skaberen dagen i dag? Det kan man gøre på 2 måder. Enten så kan man åbne bogen og læse den på arabisk og sanse miraklet direkte. Korans bevis ligger i den måde, den er formuleret og skrevet på, samt den udfordring, som den kommer med til hele menneskeheden. Det er jo så et større emne, som jeg ikke vil komme ind på i denne her video. Derfor vil jeg i stedet fokusere på den anden del, hvilket er, hvordan vi kommer frem til, at Koran er et endegyldigt budskab nedsendt fra skaberen, uden de arabiske kundskaber. Korans budskab er jo nedsendt til hele menneskeheden. Og derfor så kan vi sagtens komme frem til, at Koran er et budskab fra skaberen, uden at vi besidder de arabiske kundskaber. Koran udfordrer menneskeheden og siger til menneskeheden: وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. Og hvis I er i tvivl omkring det, vi har nedsendt, så bring et kapitel lig. Og hent alle jeres vidner, hvis I dog er sandfærdige. Koran udfordrer selv menneskeheden til at producere et kapitel lig det mindste, der er i Koran. Det vil sige, det er 3 vers. 10 ord skal sammensættes, således at det kan leve op til de kriterier, som der er i det arabiske sprog. Indtil dags dato er der ikke nogen mennesker, som har formået dette. Selvfølgelig er der en masse, der har prøvet. De bedste til arabisk har forsøgt i profeten a.s. tid. Og selv de formåede ikke engang at kunne gøre det. Havde denne her bogs indhold været formuleret af et menneske, så ville der altid kunne komme et andet menneske og producere noget, som er bedre. Det ligger naturligt til menneskets evne altid at kunne producere noget, som der er lavet i forvejen. Men hvordan kan vi så bekræfte det?
Jo, simpelt nok, så kan vi undersøge alle de mennesker, som har forsøgt at udfordre Koranen. Og så kan vi jo så dømme ud fra alle deres nederlag, som de nu har fået. Selv folk, som ikke er muslimer og besidder de arabiske kundskaber, har også erkendt, at det her ikke er noget, som mennesket kan. Og i den forbindelse, så kunne man jo passende spørge sig selv. Hvis det var så nemt at producere 3 linjer for at nedlægge hele den islamiske overbevisning, hvorfor gjorde man så ikke det? Hvorfor gjorde man ikke det her, i stedet for at man var nødsaget til at bruge en masse ressourcer på at bekæmpe islam? Vi behøver ikke længere væk end vores egen samtid for at kunne se, hvordan islam er under angreb. Konstant taler man om, at Koranen skal reformeres. Man presser muslimer ud i hele tiden at skulle tage afstand til visse elementer i den her bog, hvilket ikke er muligt for en muslim, for det her afkald i sig selv vil fraskille ham fra islam. Nu hvor vi ved, at bogens indhold er nedsendt fra den almægtige skaber, så kan vi trygt åbne bogen og læse i den. Vi kan tage alle idéerne til os, uden at skulle spekulere over, om det er noget, der er godt eller dårligt for os. Det er trods alt skaberen, som har fortalt os de her ting. Og hermed vil vi have et rationelt grundlag for de fremtidige koncepter, som vi kommer til at adressere i de kommende videoer. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa nastaghfiruka wa atubu ilaik.